take care of murder. Inklusive hele beskyttelseszonen, så taler vi om 106 kvadratkilometer. Tak til alle fra nær og fjern. Tak til alle jer lokale, der er kommet. Tak til alle jer, der er kommet rejsende langvejs fra for at støtte os. Vil jeg gerne sige fra Landsforeningen for Bedre Miljø. Og også tak til alle de, der deltager med taler og indslag. Jeg vil nu overlade ordet til Annette. Og efter Annette har talt, så bevæger vi os væk herfra og op i skoven. Det sted, vi skal være, det er ikke ved den sydligste testmølle, fordi den, der kan vi ikke være på grund af træer. Endnu da. Men det er sådan 700-800 meter op ad skovvejen her, hvor der er en lille lysning, hvor vi kan være. Ja, velkommen igen alle sammen. Og sige tak til alle jer, der mødte op, og sige, at det er rigtig dejligt at se så mange, der mødte op. Jeg er så talsperson for Tyrborg for Natur, og vi er en gruppe, der blev etableret for et år siden, som har samarbejdet med Landsforeningen for Bedre Miljø om at lave nogle forskellige små demonstrationer og happenings. Og lige her om lidt, der vil vi så bevæge os ind i skoven, og mens vi bevæger os ind i skoven, så vil vi synge sangen "Vil du med i skoven?". Fra møllernes op.
Alt Sjællands sønne og Jyllands fælde, de spændende gange af lidt og hårdt, skal sangen rumme for at melde om, hvad der inderst er os og vort. Men for fremtiden har høje mål, et aldermål, hvor natur skal fældes, millioner af træer i hjertemål. Så syng da Danmark, lad hjertet tale til hjertets sprog. Politiker lige glad.